Hej alle sammen. Hej alle sammen. Velkommen til den video. Jeg er Lille Melon, som I kan se her. Så er det Helium. Oh shit. Okay, så ja. Jeg vil bare lige tage ned og se, hvordan jeg lyder. Where is the hole? Der. Okay, det lavede noget forkert at gøre. Hallo, hallo. Min numse, den er blå. Jeg lyder ikke særlig meget. Så nu kom der et stort hul. Hallo, hallo, min numse den er blå. La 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 la. Hvorfor er det så meget helt enig? Og så, hallo, hallo, min numse den er blå. Hallo, jeg snakker bare normalt. Kan I ikke høre det? Altså, det er sådan helt mærkeligt, ikke? Vi snakker bare normalt. Så tak, fordi I gør sig med den her video. Så ses vi en anden gang. Ja. Ja, hej hej. Hej hej. No. Ej, far, nu kan... Åh, godt, nu kunne jeg. Åh, det gik lige blackout.